Hej til alle sammen. Ja, i dag vil vi bare lige snakke lidt om Frederik laver, eller nej, Frederik, Anders laver lidt videoer, og hvis jeg ikke gør, så er det bare men vi snakker lidt om det, han koncentrere sig lige om et spil. Call of Duty? Ja, Call of Duty. Han vil lægge noget Ticket og noget Minecraft og Farming Simulator og sådan noget til Portals. Det er bare noget af det. Hej. Nej, ikke helt. Fordi vi laver commentary, så vi bliver nødt til at betale lidt med kamera. Men ja, så han sidder og spiller lidt Call of Duty. Og der er link i beskrivelsen til min kanal. Så og I må meget gerne skrive, hvis der er noget I gerne vil have af bestemte spil, han skal spille. Det vil være perfekt. Fordi så ved vi, at I godt vil have det. Men ja. Det var bare det. Hej så. Hej. Hej.